med jab. Hvor er det herligt! Højren drøner ind, buller ind. Mikkel Kessler har verdensmesteren rystet. Chokeret, han sidder på benene. En ny kanon højre rammer ind på gongongen. Hvor er... Take the bucket away there. Take the bucket there. Man sagde engang, at når Muhammad Ali boksede, havde hele kloden fødselsdag. I aften har hele Danmark fødselsdag. Og sætter den op. Kom til Mikkel. Prøv at sidde på ham. Den uppercut tog ham. Rystet Mikkel. Det var skorpionbidet. Men Mikkel har ham i hans hulehånd. Der er slet ikke noget at gøre der. Nu skal Mikkel så bare selv følge den op. Og nu er han i gang med det rituelle ringdrab. Han har fat. Men han er kold, han er rolig, han venter. Venter. Ikke noget med at tage risici der. En såret fighter er farlig. Lige venstre dyb, Mikkel. Bim bam. Planter han sine næver i mandens ansigt. Venstre dyb, Mikkel. Men han har det, som han vil have det. Men jeg skal jo passe på med, at nu har han jo snørret fisken. Så skal han ikke give slip for den igen. Venstre fra Manny Streifer. Flot højre uppercut der. Sådan, og så tager med venstre dyb med også, Mikkel. Bam, lander han næver og torterer Siaka. Manny er lidt mere fremme på banen, ikke meget, men en anelse. Han går lige op og så viser flader, og så går han tilbage igen, fordi Mikkel han har det overblik, og han kan presse ham frem allerede. Kom igen, Mikkel. Det er flot, det der, mand. Han har ham i spændetrøjen. Han behøver jo ikke at gøre så meget. Venstre og højre. Se der, seerne. Smukt konstrueret. Og en gang til. Han har ham i spændetrøjen, og Manny kan ikke slippe ud. Han bokser ham simpelthen bare som... uppercut. Og han straffer verdensmesteren. Wow, baby! Nu skal jeg lige sådan 3-4 stød. Den sad! Gør du det der 5 sekunder? Verdensmesteren er sort! Slinger, dingler, vakler ind i sit ringhjørne. Han er arter her. Han bliver ramt lige på gongongslag. Benene ikke slinger under. Den kan mærkes, Kurt. Det er højspændt drama at se. Mikkel Kessler har vundet! Mikkel Kessler har vundet! Danmark har fået en ny verdensmester! Mikkel Kessler! He's the fucking champion of the world! Mikkel Kessler! Det må jeg sige, mand. Det er dejligt, mand. Det var så suverænt.